Hej, jeg hedder Mathias, og jeg er fast medarbejder i gruppen. Ja, og jeg hedder Ruben, og jeg er også fast medarbejder i gruppen. Og så har vi den nye her, Pernille, som er vores nye medarbejder og Put. Ja, hun er vores lille søde putte. Hun er sød og urbarn, så det er jo hyggeligt. Ja, men det vi skal forklare om, det er en celledeling af en eukaryote celle, en dyrecelle. Og det starter med, at der er en interfase, og der er cellen egentlig ikke gået i gang med at dele sig nu, og kromosomerne de er så ikke synlige i cellen faktisk. Og vi kører animationen her. Ja, nu, det vi ser nu, det er profasen, hvor cellens 4 kromosomer de er blevet fordoblet, så der er sådan, vi kan se her, der er den der side kromosomer og den der side, og hver enkelt del af det hedder kromatid hedder det. Og de bliver på midten her sat sammen af en centromer. Ja, og her kan vi se et kromosom har de her to dele sammen. Og det der, det er som sagt søsterkromosomer, de der to dele. Yes. Det vi så kan se, der sker her, der kommer centriolerne, som er de her, der var to før, nu er 4, og de fordeler sig så hver sted i cellen heroppe og hernede, og tintrådene, de ligger så rundt om de her centrioler. Og det kan vi så se nu, de har fordelt sig. Og her kan vi bare se metafasen, hvor vi går rundt i midten, og anafasen, hvor de bliver trukket ud til hver deres, de bliver delt, som vi kan se om lidt. Og det er centroiderne, der deler, og de ligger i en bestemt struktur, som kaldes protein. Og nu kommer vi videre til telofasen, hvor de bliver delt, og det gør de ved hjælp af de der indsnøre snore der i midten der, og ja, og så vil de dele sig her, og så komme tilbage til interfasen her lige om lidt. Hvor vi bare har 2 celler i stedet for 1, så okay. Yes, ham her. Og nej, vi skal ikke se ham her, Mathias. Ja, så det var hyggeligt, og vi vil gerne sige tak til Pernille igen, fordi hun var vores søde lille putte, som gerne vil hjælpe os i den her studiesindsats. Tak fordi jeg var her. Håber vi, I vil nyde. Kommer ikke til at ske igen, men det var en engangsfornøjelse. Ja, tak. Hallo. Alle sammen.